så har vi været til forhandleren en tur. Det er jo dejligt. Og han er altid rar at snakke med. Og ja, hvad skulle vi så derinde? Det er jo ikke godt at vide. Nu skal vi ind i vores bil. Og vi skal ned og bestille noget i dag. Nu skal vi lige bare ud her. Jeg håber ikke, at der kommer nogen. Det gør der ikke. Så er der en der. Og vi tager det ud herovre. Men velkommen til entreprenøren i USA. Og alt er godt. Det er dejligt vejr, og det er mega fedt. Vi skal vi skal ikke ned i grusgraven nu, fordi at jeg skal lige over se på noget herover, som James mente, at jeg lige havde lyst til at tage som en opgave. Og han forklarede, at jeg skulle lige bare stoppe her. Vi kommer nok lige til at køre op her på, så ikke der sker alt for meget her. Vi stopper lige her engang, og vi må hellere lige blinke ind her engang. Og vi hopper lige ud. Og nu kommer der ikke nogen, vel? Ah, nej, det holder også helt hængende. Det kan godt lige stå her og knurre, det sker der ikke noget. Men der skulle stå en skurvogn, og det må man jo sige, at der gør. Jeg ved ikke, vi skulle om på den anden side af den der skurvogn, fordi han sagde, der lå noget hernede, som skulle graves væk. Og hold da fast, der er buskæs her. Det kan jeg da godt se. Der ligger der lidt... Hvorfor ligger der alle de her hvide skæver hernede? Der ligger det med der meget her, altså. Og det er noget af det der forfærdelige dumpningshaløjse, der har været her. Og hvad har vi herinde? Det er jo en, måske ikke for... Nå, det er noget tunnelværk af en eller anden art. Det var da også mærkeligt. Nå. Men hvordan delen kommer jeg herned op fra herop? Jeg kan godt se, at der ligger ret så meget her, det her, synes jeg. Det er da også noget forfærdeligt svineri, det der. Kan man komme ned her, eller et eller andet? Altså, jeg kan godt komme igennem de der buske der og sådan nogle ting. Må ikke, at... pas nu på, I dyr derovre. Må ikke, man kan komme ned her, eller måske inden for den der markside af der. Det må jeg lige se på. Nå, men det kan jeg godt se, at der er jo selvfølgelig lidt arbejde i det her, jo. Og ja, jeg kan få lov til at beholde de der tailings der, eller ikke tailings, jo tailings er der også, noget hvide skæver. Og det kan jeg egentlig godt bruge det der, fordi det kunne jeg jo godt få smidt over på min grund til min nye firma over, og det er jo egentlig fint noget. Men der er masser af de her forfærdelige opgaver rundt omkring. Og de har heller ikke oplevet noget i lang tid med, at der har været dumpet noget ned, eller der er kommet nogen og sagt, at nu er der kommet noget her, og ditten og datten, og... Nå. Ja, ja, men det må vi jo se på, hvornår vi lige skal have ordnet, kan man sige. Og jeg tror lige, den her, den må falde af, men det var den så ikke. Nå, vi skal ind i den her. Så er det egentlig bare at komme ud igen, så kommer ikke nogen. Nej, det gør der ikke. Så kan vi godt trille ned til grusgraven. I dag skal vi have solgt lidt forskelligt, så vi får tjent nogle penge, fordi det skal vi have gjort. Og så ved jeg faktisk ikke lige, om jeg skal køre hernede og starte på det her ned. Men vi er nået til 15. marts, og i går... Ja, der fik jeg ikke lavet ret meget, fordi at, jeg var lige nede og kravlede flere sten ud, og fik lavet nogle flere, hvad hedder det, ærtesten. Jeg har fået lidt knust, i hvert fald lidt knuser. Og ellers så stod den på, at jeg skulle i byen med kongen, fordi at vi har været ude og se på hus. Og det var jo, det var mægtigt spændende, kan jeg godt sige. Og vi skal jo have vores egen hus. Og det glæder vi os begge to til. Det skal der ikke herske nogen tvivl om overhovedet. Så det skal, det er et projekt, der skal sendes i gang. Og vi skal jo altså af med nogle penge for det hus der. Og hvad hedder det? Ja. Det koster lidt at bygge sådan et hus. Grunden har jeg jo op nu, så, men 3,5 millioner skal de have for at få bygget det hus der. Så vi skal have nogle penge på kontoen, så vi kan købe et hus og få det bygget op nu. Det glæder jeg mig virkelig meget til. Det er helt sikkert.
Men vi skal også lave noget. Og penge kommer ikke ind af sig selv i hvert fald. Det er helt til. Nå, men det var en... og jeg sad også næsten en time nede sammen der forældre, altså. Vi stopper den, og så er det bare ud. Og vi gider ikke engang at gå ind i skuekassen i dag, fordi vi skal ned og lave noget. Men jeg tror egentlig, jeg skal have fat i Scania'en. Ja, den er altså rigtig glad for den Scania der. Men jeg mangler stadigvæk at skal have mig en dejlig stor trækker. Og hvad det lige skal være, det ved jeg ikke helt endnu. Men det kommer jo nok på et tidspunkt nu. Når jeg lige får fundet ud af, hvad jeg gerne vil have. Men vi skal ind i den her. Sådan der. Og planen er faktisk bare, at ja, jeg bliver nødt til at køre op i stabilgrusmaskinen for at se, hvad der er, den mangler. Om det er sand, eller om det er ærsten, det ved jeg faktisk ikke. Så det skal jeg op og have set på. Og så er meningen, at jeg faktisk lige skal op og hente noget af de der hvide skæver, som vi får ud af det der grove strandsand, som jeg skal have kørt ned, fordi jeg ved, der er en del op i maskineriet her. Og det er jo ligesom vigtigt, at vi lige får ordnet det. Så jo, det er projektet lige nu. Og ellers så skal vi dele mos ned og have solgt noget fint rivesand, fordi det har vi delt med meget af herovre, kan jeg godt fortælle jer. Og det er jo dejligt, så vi kan få en forfærdelig masse penge. Og der skal vi ned til ham manden, helt ned i den anden ende af byen. Og ja, han ved jo godt, hvordan det var ledes. Men vi skal også lige se, hvad den her maskine her, den mangler. Men nu vil jeg lige starte med at køre herover, fordi at, ja, der bliver ikke noget arbejde i. Og vi skal ind under den der, det der transportbånd der. Og så skal vi dele med have... Nu skal jeg lige se, hvor det er. Det er derovre cirka, sådan der. Vi prøver at se, om vi kan ramme derover. Nu kan det er svært at se noget i de her spejle her, altså. Men må det ikke, at det går. Hvis nu jeg stopper lige der. Sådan der. Åh, jeg tror lige, vi skal lidt fra. Sådan der. Vi hopper ud, og ja, så kommer jeg selvfølgelig for langt frem. Men det er også lige meget. Men vi skal have nogle, noget ting til ud i hvert fald. Og jeg fik lige... kørt lidt ekstra op i forgårs af det her, så vi har jo altså en del, der ligger heroppe, som bare skal i maskineriet. Og det er jo den der jo. Nå. Jeg kan godt se, jeg kan godt lige komme... kan den overhovedet gå ind rundt? Ja, det kan den lige. Men så skal jeg selvfølgelig pille den der container af. Det kunne jeg også gøre. Vi prøver lige at... Hvis nu vi lige kører lidt fremad sådan her. Og så prøver vi lige at... Vi prøver lige at få kørt den der af. Sådan der, og vi har ud og kigger på, hvad der sker. Må ikke, at den der, den kommer ind over. Ah, det der, det var delme tæt på. Det kan godt være, at vi bakker den lige. Det kan vi tanke, for der er jo hjul på den der container, så det kan jo ingen problem med det. Vi prøver lige at få den bakket lidt. Sådan der. Og så er jeg tilbage om lidt, når jeg har fået fyldt den her container. Nå. Så tror jeg, den er ved at være færdig her. Og hvad hedder det? Jeg var lige over at se, hvad den manglede over. Og den mangler egentlig lidt af begge dele, kan man sige. Ja, ikke bare lidt, men den mangler egentlig begge dele, så det må vi jo nok hellere lige få kørt op i på et tidspunkt. Og må den ikke den til vildt ud til at være færdig. Så det er jo dejligt. Vi hopper ind i den her, og prøver lige at få trukket den her op en gang. Ja, det giver lidt... Det giver lidt ryk i lastbilen, men så er den der. Så kan vi godt begynde at komme ned til vores ven nede i den modsatte ende af The City. Så lad os da bare trille lidt ud af. Og så må vi hellere komme ned og få læsset lidt gravel og lidt sand her på et tidspunkt også. Og vi lige se, om der kommer nogen. Det gør der ikke. Så er vi det med daffet derude af. Simpelthen. Ja. Og man kan jo kun sige, at det virkelig er ved at blive godt vejr her.
vi skal den her vej, og der kommer ikke nogen. Og jeg havde jo næsten lige set, at der ikke kom nogen, så det gjorde jo ikke så meget, at vi bare lige kørte ud den. Og ja. Men vi skal have nogle penge i kassen, så ja, vi skal bare have solgt i dag. Det skal vi altså. Vi skal simpelthen ned med noget af alt det der, hvad hedder det, fine strandsand, vi har. Så vi kan få solgt noget af det. Og indtil videre, så er det jo egentlig ham hernede, helt nede i den anden ende af byen, der sørger for, at vi får mest muligt for det lige sådan pt. I hvert fald. Men det her hvide skaveværk her, det skal vi altså over til mit kommende firma herover og hvad hedder det, have læst af. Det glæder mig lidt til lige at få sat det af herover. Og jeg ved ikke, hvor meget mere jeg skal have med i, nemlig, men nu må vi se. Det er ikke noget af det, der er ikke det, man får mest for, når man ser det i hvert fald. Det er det faktisk ikke. Og hvad hedder det, de vil faktisk, hvad hedder det, husene herovre, de vil egentlig også gerne have noget gravel igen. Men dengang, der skal de bare have det på jorden og ikke op på taget derovre, som vi brugte kranen til. Men nu er det jo heller ikke min kran, og jeg synes jo, at altså han vil jo nok gerne have nogle penge for det der, ham der. Hvad hedder han, forhandleren der på et tidspunkt, hvis det er, at vi bliver ved med at kan låne hans kran til det. Og det kan jeg egentlig godt forstå. Må ikke jeg kan få bakket tilbage hertil. Jeg tror lige, vi skal have kigget ud af siden en gang. Sådan der. Og det skal nok gå her, for det sidder ikke af. Det vil jeg håbe. Prøv at køre helt ned. Nu må vi se, hvad den siger ned. Okay, nu sidder den fast, tror jeg. Vi prøver lige at få det her tippet af. Jeg ved ikke, om man kan trække op. Den er lidt spøjs her. Nå, det må jeg lige finde ud af det her. Så kom vi op. Det var dejligt. Men jeg ved ikke. Jeg skal lige ud og se en gang. Vi skal bruge noget helt del mere hernede nu. Det skal vi altså. Men det er faktisk ved at være, jeg kan da lige så godt sige det. Det er ved at være på sidste tid med den her år. Så det sådan er det. Ha! Nå, giv et pyt med det. Det er i hvert fald for sidste tid, fordi det var en af de ting, jeg skulle snakke med forandrene om. Fordi på et tidspunkt, så skal jeg have en anden af de der bulldozer. Og den der, den er altså for lille. Men lige til det hernede, der er den jo fin nok, nemlig. Så. Men jeg tænker, at vi kunne egentlig godt lige, skulle vi køre ned og tage et læs mere? Eller vi kan tage resten af, hvad der er. Jeg tror ikke, der var så meget tilbage, eller var det? Det kan jeg faktisk ikke huske. Det kan jeg faktisk ikke huske. Nå, der kommer ikke nogen, og der kommer heller ikke nogen. Så kan vi godt dafte ud af. Jeg tror egentlig bare, at vi kører. Nej, ved du hvad? Det er der ingen grund til, fordi så så kan vi i morgen, der kan vi sådan set bare køre ned og begynde at grave op dernede. For det der lå flød dernede, som vi var nede og kigge på her tidligere. Så kan vi egentlig smide det over, hvor vi lige har været over nu. Det tror jeg faktisk, at vi gør. Det tror jeg. Men vi tager lige og kører ned og får solgt en masse af vores dejlige, fine rivesand hos vores ven i den modsatte ende af byen, kan man sige. Fordi vi skal have penge i kassen. Det bliver vel nødt til. Så. Og ja, sådan er det bare. Og vi tager den bare ind over her, sådan der. Og så skal vi have fyret noget sand og noget ærtesten op i maskinen herovre, så vi kan få lavet en masse af det der stabile grus. Det er de altså helt vilde med at få fat i folk. Det må jeg sige. Så det skal vi også have gjort. Men jeg vil bare ind under her,
Og jeg tænker, at vi skal lige tage lidt musik på. Og nu kommer jeg alt for langt væk her. Og så, hvad hedder det, så tager vi lige med lidt musik henover. Og vi tager det også lige udefra. Så vi ses, når jeg er ved at være færdig med at køre frem og tilbage. Der går noget tid, men sådan er det. Vi fik solgt et par læs her, og det er jo dejligt. Men nu skal vi ned og lave noget andet. Og inden vi skal det, så har jeg faktisk lige tænkt mig, at jeg skal ind og have mig noget hurtigt mad herinde. Fordi det bliver jeg altså nødt til, for jeg har ikke fået nogen madpakke med i dag. Og det kan vi altså ikke have. Så jeg skal ind her. Sådan der, og damen derom, hun er langt væk. Men vi kan holde i om, og det er jo dejligt, vi kan det. Så, vi placerer vores lastbil her engang. Og stopper lige den. Så hopper vi ud, og de kan sagtens komme forbi, hvis der er nogen. Men vi skal have lidt at spise, og så kommer jeg tilbage. Lige så snart jeg har fået noget dejlig mad. Oha, det var lige noget for mig, det der. Jeg fik dejlig tærte. Og de smager altså godt, de der. De kan virkelig finde ud af at lave mad derinde. Det kan de altså. Vi skal starte den her slæde, og vi skal lige have bakket lidt. Sådan der, og så triller vi ellers fremad her. Sådan der, og så skal vi ud
for nu skal vi ned og have læsset den her med lidt gravel, og det skal vi altså også lige op og sælge et læs af. Og så skal vi altså læsse sand og gravel i også, som vi skal have, hvad hedder det, op i maskinen, så vi kan få lavet noget stabilgrus. Og det er der altså, de her folk har kimet mig ned for at få stabilgrus. Og jeg har sagt til dem, det tager sin tid, fordi jeg er blevet alene på slagmarken. Så der går lige lidt længere tid med leveringerne af de forskellige ting og sager. Men jeg skal nok gøre det så hurtigt jeg kan. Og det er der ikke noget at være. Men det var dejligt lige at få et stykke tærte. Det var sådan noget blomkålstærte. Nej, det smagte da så godt, det gjorde. Men næsten lige før konen hun ikke kan følge med i det der madlavning der. Men det skal vi ikke sige noget om til hende. Fordi så skal jeg nok sove et andet sted end lige min egen ting i hvert fald. Så bliver det nok sofaen. Og det skal vi ikke ud og nøde noget af. Nu skal vi lige se, om der kommer nogen derovre. Det gør der ikke. Jeg tror, jeg skal vende mig til at se, om der kommer nogen herovre fra langs af, når jeg kommer og styrer den. Nej, hvad skal ham der? Og han skal den vej. Så bliver jeg nødt til lige at kigge igen. Jeg vidste. Jeg vidste. Men det var godt, vi lige fik holdt tilbage. Ellers så kunne det have endt katastrofalt, det der jo. Nå, vi vil køre ned, og så skal vi have læst lidt gravel, eller ærtesten, eller hvad vi nu skal kalde dem. Ligesom man siger, kære barn har mange navne. Så det må vi heller lige få gjort, og jeg har altså fået lavet en hel del i den knuser der. Det er helt sikkert. Og hvor holder grave og gummigen, den holder derinde til at se, hvor skal vi... vi kører egentlig bare den vej her, så kan vi lige få den her kastet af her engang. Sådan der, og vi stiger egentlig bare ud her. Så kan vi køre og få læsset her, mens den lige kører af. Det er meget dejligt der. Vi skal over efter den her, og I kan se, jeg er næsten kommet igennem hår. Men ikke helt, men næsten. Og den trænger delt mig også til at blive vasket den her år. Men nu er jeg jo ikke nogen vaskedreng mere. Men prøv lige at se her. Vi er næsten igennem ind til jorden her. Og så er der lige det næste problem. Det er, at vi skal lige have gravet lidt jord væk også. Oha. Der er det med lang vej ned til alt det der kul der, som vi kan komme ned til. Men der er ikke andet for at bide i det sure æble. Og det... Det er vi bare nødt til. Men nu vil jeg simpelthen... kom i gang med at få læsset lidt gravel, fordi jeg har lige lovet at komme ned med et enkelt læs til hvad hedder det, de der store hus dernede, eller hvad, jeg aner ikke, hvad de skal bygge. Jeg har aldrig noget ved, men vi har fået lavet noget af det her i hvert fald, og det er jo dejligt. Og vi skal jo lige op igennem nogle gange her for at få fyldt den her container op her. Sådan der. Den er også dejlig hurtigt til lige at få den læsset af, så det er skønt, kan man sige. Og hvordan er det? Klokken er 1. Jeg synes, det er også tid, den render hurtigt i dag. Nu er det også fordi, jeg sad og hang nede ved ham for handen. Det er slet ikke til at slippe væk fra ham igen jo. Og det kan jo altså godt være halvsvært sådan noget. Men det går forhåbentlig, tænker jeg. Det går forhåbentlig. Nu skal vi ikke køre så forbandet langt for at få fyldt gården op her og tømt af i container her. Det er jo egentlig ret nok, kan man sige. Sådan der. Der er ikke andet for at bare klø på her. Det er sådan er det. Det er hårdt arbejde. Og specielt når man nu er blevet alene, så er det faktisk endnu hårdere. Fordi det kan godt være, at jeg kommer til at tage nogle længere arbejdsdage, eller få arbejdet lidt over her om aftenen, og det har jeg også sagt til konen. Og det kunne hun godt se, at det måske er nødvendigt, fordi de råger og skriger på materialer og alle folk. Det er jo helt vanvittigt. Det er jo helt, helt vanvittigt. Jeg har også forhørt mig lidt om, hvem der har haft den her gruskrav før, men det... er ikke rigtig, det er sådan lidt underligt noget. Jeg har ikke rigtig nogen, der vil ud med det, nemlig. Jeg synes, det er meget mystisk.
Nå, vi får lige plantet den her ned. Stoppet den, og så er det om at få læsset noget af det her op ved dem, der gerne vil have det. Vi skal selvfølgelig lige have trukket containeren op en gang. Og så skal vi lige ud og køre en lille tur igen. Der er meget kørsel her. Nå, nu tror jeg, den er der. Så kan vi godt trække det ud af på fulde gardiner her. Så hurtigt som muligt. Men fedt, at jeg snarler igennem inden under den der klippe der. Det er altså dejligt. Det må jeg sige. Og hvad hedder det? James, han var nede og se det der, jeg havde gravet dernede der. Og det synes han virkelig var meget, jeg havde taget den anden dag. Det var virkelig, virkelig godt, synes han. Det er helt sikkert. Og jeg var også lidt over og gravede lidt over på den anden side af broen, der var dernede. Men min JCB'er kan altså ikke rigtig trække det op og ned af den bakke derovre, som er om på den anden side af broen. Og ja, det er jo altså noget skidt, kan man sige. Nu skal vi den her vej her, og der kommer ikke nogen her. Så jeg har overvejet lidt, om jeg skulle... Jamen, det er jo simpelthen et gedemarked uden lige at skal have alle de gravmaskiner der. Men jeg bliver jo nok nødt til det. For jeg ved jo, og jeg har jo haft sådan en før, en case langarmet gravmaskine. Og den ville nok være super, super god til at køre med derovre. Med mindre, at jeg skulle prøve at investere i den, han har stået dernede for handleren nu. Det er blå dernede, og det er jo sådan en med rototilt. Men nu er jeg jo ikke den skarpeste i skuffen til at køre med rototilt. Men derfor kunne jeg jo godt købe den alligevel, fordi der er jo også to skovle med til den. Og så kunne jeg måske altid køre øve mig lidt i den jo, måske, med at køre med rototilt. Og han sagde, at den burde simpelthen kunne trække op af de der bakker, den der, som han har dernede nu. Så sagde han til mig i formiddag, da jeg var nede og snakke om, fordi jeg sagde til ham, at jeg er på udkig efter en gravmaskine. Arh, det var lidt tidligt, vi fik blinket. Det var ikke her, jeg skete nu. Det var faktisk hernede jo. Ja, det er svært nogle gange. Nå, vi skal ind her, og vi skal lige om at have lidt om. Og det er jo fint nok. Det er jo... nå, ved du, hvordan det har de tænkt sig at få en ny kran op her, eller hvad? Det ved jeg jo ikke noget om, og det er jo heller ikke mit problem. Altså, det kan jeg jo ikke... ja. Nå, vi skal over og have lidt af derovre. Og må ikke, at jeg kan bakke tilbage her. Det vil jeg sådan set håbe, jeg kan. Sådan der. Vi får lige kigget ud en gang. Sådan der. Whoop til. Vi trykker den af. Og så tager vi lige knoppen ind igen. Sådan der. Nå, den er næsten færdig. Så det var dejligt. 231.000. Og hvad var det, vi fik for, alt det andet der? Nu skal vi lige være sikre på, at den er på at helt nede, den er sådan der. Hvad var det, vi fik for det andet dernede? Det gav også lidt over 200.000, så... lige knap 700, tror jeg, vi har fået ind på kontoen i dag. Det er da mega dejligt. Der kommer ikke nogen, så kan vi godt drafte derudaf. Det er da mega, mega godt, synes jeg. Det skal vi ikke klage over. Men turen går tilbage til grusgraven, og vi ses, når jeg kommer derned. Nu er vi næsten hernede igen. Det er jo dejligt, og vi skal have noget gravel igen, og vi skal have noget sand i. Men jeg kan godt se, at det er ikke så voldsomt meget sand, vi har fået lavet endnu. Men det skal jeg altså også have lavet på et tidspunkt. Men må ikke vi kan få til i hvert fald til et enkelt læs op til... maskineriet op, det håber jeg i hvert fald. Ellers så må vi jo lige starte med at hvad skal man sige, få lavet noget mere sand også. Men vi skynder os over i den her,
Og der er kun én ting, og det er, det kan kun gå for hurtigt det her. Kan man sige. Sådan der. Og det er jo dejligt nok det her. Og der er det altså bare kanon godt vejr. Og alle de der frostgrader der om natten her, de er stort set også overstået. Så det er altså bare skønt. Mega skønt. Det er virkelig dejligt, det er ved at blive sommer her nu her. Det kan ikke være bedre, må jeg lige sige. Jeg elsker sommer, og jeg hader vinter. Jeg hader mørke. Jeg hader korte dage. Det er så trist, og det er kedeligt. Men når sommeren kommer, så spiller det bare. Og det skulle de også have helt gerne gøre. Og ja. 7.500 liter har vi i skoven ad gangen, og hvad vi har her i 45 container, så må sigt gårde, så nej, nu fik jeg ramt det der ved siden af der. Kan jeg nå at få noget af det mod? Jeg ved ikke, om jeg kan komme derind. Ah, det kan jeg nok ikke. Åh, jeg kan lige få noget af det. Nå, vi håber godt, vi kan få den trukket op alligevel. Det håber jeg i hvert fald. Ellers må vi ud og grave det fri, jo. Der er ikke andet for jo. Men jeg tror godt, den kan trække det op. Det tror jeg, man helt sikkert godt kan. Og den her gummiged, det, jeg kan ikke sige det nok. Jeg er simpelthen så glad for den. Det er helt ekstremt. Så for det, nu begynder det hele at tippe derovre. Nej! Det kunne godt være, at måske lige skulle dem jeg kunne trække den der væk først. Jeg tror lige, vi stopper her en gang. Og det vil lige over i den her. Sådan der. Så fik vi lige trukket den lidt frem. Det var lidt bedre. Så kan vi også lige få det der, som vi fik smidt på jorden der. Det duer ikke alt det andet derinde. Tjusk! Det har vi nok af, må jeg lige vil sige. Men ikke hos entreprenøren. For det går ikke. Jeg ved ikke, hvor meget vi kan have den der. Vi kan selvfølgelig ikke have det hele. Nå, fra skoven her, men kan vi ikke lige få det der skravet i skoven her, så det ikke ligger herude midt i det hele. Se, det var flot det der. Så fik jeg lige... det fik vi med op igen. Det var dejligt. Sådan der. Så kan vi lige få det her bukseret her. Vi kan lige tage det der med, ligger der. Sådan der. Og jeg tænkte, at vi får bare lige det her læsser igen her. Sådan der. Fordi at vi kommer nok lige til, at jeg skal have læsset noget sand her bagefter. Vi skal altså lige op med et dejligt læs sand også. Og hvis du lige tager lidt heromfra, så kan vi køre den herom. Og så kan den egentlig stå klar herom. Så kører vi om og sætter lastbilen herom nu. Vi sætter lige den længere. Sådan der. Så skal vi lige op i vores maskineri med det her. Vi får lige trukket den der op. Og den skal i første gear. Sådan der. Hvad siger den om? Yes. Så tror jeg den er der. Vi triller op med det her stille og roligt. Det er roligt. Det skal jo gå lidt stærkt, jo, kan man sige. Men det går nok. Ej, klokken er også 2. Og ja. Jeg har også tænkt på, og jeg ved ikke, de der to gamle lastbiler, som jeg startede med der, det er jo ikke noget, jeg kan bruge, altså. Altså, nu har jeg jo fået den her, og den kommer jeg nok til at bruge rigtig, rigtig meget tid. Jeg ved ikke helt, hvad jeg skal bruge de der to østeuropæiske gamle spande til her, så jeg kan lige så godt bare nærmest købe på genbrugen. Jeg får ikke en dadel for dem, tror jeg. Men må det ikke, at jeg kan få en eller anden til at købe dem. Det tror jeg godt, jeg kan. Det skulle ikke være noget problem i hvert fald. Vi kan godt køre. Ellers så skal jeg lige have hørt forhandlerne. Det kan jo være, at han kender en, der står og gerne vil have dem jo.
Men nu skal vi i hvert fald lige have læst noget ærsten af her. Og så skal vi dele lige ned og have læst noget sand i os. Og så skal vi lige ned med det også. Eller op hedder det. Det er ikke ned, men op med det. Og det er jo vigtigt. Jeg vil lige se, vi skal læse lige det længere. Og der er der. Så får vi lige fyret det her, og vi skal have noget sand hop til os. Fordi ellers så kører måske ned, ikke? Og folk de roer og skriger på at få noget til bilgods, men de kommer altså til at vente. Men det kunne godt være, at jeg lige skulle tage noget overarbejde på et tidspunkt, nu så lige se, hvordan det måledes. Og sige til kongen, at for eksempel i morgen aften, så kunne det godt være, at jeg bare lige skulle tage en ordentlig tørn om aftenen også. Nu kommer der ikke nogen der, så kan vi godt køre. Fordi i morgen, der er det fredag, og der kan vi faktisk godt arbejde lidt over. Og det kan jeg jo kun, fordi jeg ved, at konen ikke er hjemme nu. Og så kan der ingen grund til, at jeg, så kan jeg lige så godt give den en ordentlig skalle nemlig i morgen. Og så bliver det bare en lang fredag. Sådan er det. Det har jeg prøvet før så mange gange, så det er ikke noget nyt overhovedet. Ikke det, der ligner. Ej, det er konen, hun har fundet noget veninde, halløjse herovre. Det er sådan noget, ja, jeg ved ikke. Det er et eller andet mærke. Men sådan er det med de der kvinder der. De skal have deres, og jeg skal have mit, og så er det sådan der. Nu triller vi lige hele vejen rundt om her, tror jeg. Og så kan vi lige få kørt container ned igen. Og så skal jeg dele med at læse det sand her. Det må være lige der omkring. Sådan der. Og ja. Det er et perfekt hold, det der. Det kan ikke være bedre. Det kan næsten ikke være bedre, det tror jeg ikke. Men mega godt, at det... Jeg er så glad for den natbil her. Og så er det jo bare det, man kalder en suveræn Scania. Jeg ved godt, der er nogen, der er imod Scania, men så nu kan jeg jo godt lide Scania, så... Jeg har overhovedet ikke noget mod Scania. Og det der med at få en Volvo eller noget, det er... jeg ved ikke rigtigt. Så der er ikke så mange, der kører Volvo herovre. Ikke andet end gravemaskiner og sådan noget. Det ved jeg, det har de lidt af herovre. Jeg har selvfølgelig også denne Volvo, jo, så. Og den er jeg super, super glad for, men der er delt også forskel på Volvo gravemaskiner og Volvo lastbiler. Det er der altså. Det kan være, at vi skal finde en ordentlig amerikansk lastbil. Men altså, den der, jeg så på udstillingen der, det må jo... sindssygt, de må dyre, mand. Det er ikke noget, jeg har penge på til lige nu, altså. Det er det simpelthen ikke. Men det kunne være, at jeg måske var... Ja, det er fordi, jeg er ikke meget for at købe noget, der er brugt, jo. Men det kunne godt være, at der kom et eller andet fedt tilbud op med en eller anden brugt trækker på en eller anden måde. Et eller andet sted. Eller forhandleren lige pludselig ringer til mig og siger, prøv at høre, nu har jeg lige fået et tilbud på en trækker, så kan det godt være, at jeg kommer til at trække i pengepungen, og så skal jeg bide i de sure æble. Der er altså ikke noget at gøre ved det, men sådan er det bare en gang imellem. Og I er snart færdig med at få læst det sand her i den her, synes jeg. Det tror jeg. Det skal vel være. Så er der en der. Bum, sagde det lige. Så kunne vi måske ikke have med i den her container. Det kunne vi nok ikke. Vi kan så ikke lige samle det op, og så lige vise os fra den gode side, lige køre herover for det smidt i. Tænker jeg lidt. Sådan der. Jeg tror altså, den er fyldt op. Så vi stopper lige her, ned med den der. Og så skal vi over i den her. Kan man sige. Og jeg tror, I prøver lige at se. Fuldstændig skyfri himmel. Nej, hvor er det lækkert. Hvad var det, der sad der? Nå, der var ikke noget. Det er så lækkert, som det overhovedet kan være. 45.000 liter sand. Eller også kaldet 45 tons. Aha. Det skal vi op med. Og den er op der, tak. Håber jeg. Åh jo, den er god nok. Men 14.20 er klokken blevet. Og det er jo fint nu. Kunne vi, hvad hun har lavet at spise til i aften? Det kunne være, jeg skulle foreslå hende. Ej, det skal jeg overhovedet ikke foreslå hende. Fordi jeg skal ikke fortælle hende, hvad jeg går og spiser rundt omkring og sådan nogle ting. Så
bryder... Der er noget ud, som ikke skal bryde ud, og det går ikke. Så det skal jeg slet ikke have sagt noget om. Nej. Men derfor kunne det være fedt, hvis hun kunne lave lige så gode tærter, som de lavede dernede på den der diner der. Nå! Nu tror jeg lige, jeg skal tænke på noget andet her. For jeg skal ind og have læst det her af. Og det bliver altså nødt til. Jeg har faktisk også overvejet, hedder det, at få sat nogle flere af de der betonvægge op derovre, fordi det kunne jeg godt se, det var jo stort set rimelig godt. Vi hugger den i bakke her, og så er det bare tilbage og få læst det her af. Og vi skal lige lidt længere. Der! Sådan der. Så tager den lige og får fældt det her af også, og det er dejligt. Nu vil jeg køre ned med den her lastbil i min grusgrav. Så vil jeg parkere den, når den vel at mærke er færdig med at få fyldt over af her. Sådan der. Så yes, den er næsten nede der. Sådan der. Og hvad hedder det? Så vil jeg faktisk køre hjem med, fordi at klokken blev mange. Så er vi ved at være der. Ej, det er godt det her. Det er super godt. Det bliver nok svært at finde noget, der kan måle sig med den her Scania. Scania, det er godt du. Nej, hvor er det godt Scania. Men sådan er det jo. Jeg tænker, at vi kører den lige her over den her. Nej, det kan vi godt. Nej, men jo, ved du hvad. Nej, del med nej du. Men det hele er lukket og slukket over, så jeg tror egentlig bare, vi triller den herovre. Så kan den stå herovre og holde herovre. Det kan den lige så godt gøre. Fordi så skal jeg ikke gå så langt, når jeg kommer herovre fra om morgenen. Sådan der. Vi stopper den, stiger ud, og så siger vi farvel til grusgraven for i dag. Jeg skal ind i min bil herovre, og det skal jeg, fordi at, nu går turen hjemad. 3.550.585 kroner. Og det er jo faktisk lige, hvad vi har til det der hus der. Men vi skal vist lige have nogle flere penge på kontoen, inden at jeg skal begynde at betale det hus der. Og jeg skal også lige have aftalt med dem, hvornår og hvordan og hvorledes de skal bygge det. Men det kan dælme ikke bare længe. Og lige for en god ordens skyld, så tror jeg faktisk lige, at jeg skal forbi blomsterhandleren. Fordi at det er en god idé at tage blomster med hjem til kone en gang. Og det har jeg tænkt mig lidt i dag. Så derfor skal vi lige op og runde blomsterhandleren en gang. Så kan vi godt trille, der kommer ikke nogen. Og nogle gange så kan de jo godt tro, at der er sket et eller andet, når man kommer med blomster. Men sådan hænger der altså ikke sammen her. Jeg elsker skam min kone. Der kommer der en langt nede, så kan vi godt køre ud. Det kan vi sagtens nå. Sådan der. Entreprenøren er færdig for i dag. Eller denne gang. Håber I nyt afsnittet. Vi ses. Hej hej.